Nemlig det der. Den her til jer. Det er to vers. Lad mig forsøge søge på mere bære en metode. Anderledes må søge på FDP videregående på DR's redaktion gennem sprog og faglig viden. Fortælle dig hvem jeg er, hvad jeg gerne vil. Siden jeg lægger på rimer og eget produceret beat. Det er har altid været min nummer 1 jobstilling, har forsøgt før. Men jeg taber nogen der er bedre kæmper med blod på bissen til stykke det hår. Altid leget med ord, skråskab bygget på sig på gaden for kultur. Filmet skab på video, forventer band plader, klippet lydbitter. Altid været fascineret der måde man er kreativ på mixer. Nu må professionel producer når hele processen været. Analyserne fik min første kassette, stiller lyd med alt fra sit til floppe. De spørger om alt de grejer, jeg har læst det. Nørd med stolthed til mit fag, lærte mig optagelse bag. En lidt smidt skateboard under ben og vækst, tusind i mit greb. En globetrotter med smag for en benspænd, der skal løsnes op. Tag et tab som et tab, jeg tager det til mig til at vinde og slaget råt. Det er der er et vers mere. Den er stadigvæk til jer. Og det bliver endnu bedre. En drøm går ikke op, medmindre man gør sit job godt. Jeg giver ikke op, jeg går hårdt som en Sisyfos med sten. Ud der bag klippen stopper ikke blot. Bum bum på stien, jeg tager mit slag i livet. Der modgang der viser mig blive til viser med realitet. At kæmper hvad man vil, er den næste rigtig, hvis man må opnå OP. Og OPEC ment som et selvved personlighed. Men derimod en væren band bærer med mig som sit motto i helhed. Der bare egentlig ved hvad han vil og hvad han vil. Arbejde som FDP altså. Nogenlunde lige til original på gammel vis. En ung mand i gammel alder der lever for at skabe et billede. Har skabt en hende generation af skater ved at skabe en skateskole på Bornholm. Nu er det tid til at komme videre, hvor jeg bygget bro for at give noget, der betyder noget for mange. Og hvad der betyder noget for mig, giver andre gav, da vi var lige så lille. Eller flotte tænder, det handler hvad man virkelig vil. Det er tid for mig til jer, til gå fra inkognito til det sted. Bettina, Christian og andre for det her. Tusind tak fordi I gad lidt med.